Første dag som fuldtids selvstændig. Det er godt nok mærkeligt. Jeg har ventet på det i lang tid. Det er godt nok fedt endelig at være i gang. Nu er det bare helt op til mig selv. Alting. Det er mit lokale, det her. Hvor jeg laver bilpleje. Og problemet er bare lige nu, at det er lille lort. Alt skal næsten laves om. Lige nu er jeg med et vindueskarm. Og så skal jeg have noget arbejde i dag og i morgen. Men så tror jeg, at resten af ugen, der skal jeg begynde at male. Altså pille alting ud fra væggene og væk. Og så skal der males. Vi er ved at have pakket bilen. Jeg skal til Jellinge og gøre en traktor ren for Jellinge. Det er Dansk Maskinecenter Jellinge, tror jeg det hedder. Det må det hedde. Og det der med, at jeg skal rykke, det var ikke det, det blev lige. I dag skal jeg til kursus ved Carkærber i Oksholm, og Rubies, de har sådan en kursus der med high-end polering. Så det skal jeg fandme lige prøve at se, hvad det er for noget. Jeg kan nok lære en hel masse, så det skal bare med at suge til mig i dag. Og det er over My Garage i Vejle, så det er lidt fedt. Det skal nok blive fedt. Jeg ved ikke lige meget, at jeg filmer derhen, men jeg filmer bare med min telefon. Jeg kan ikke kamera med. Det er for voldsomt. Så blev jeg færdig med kurset, og det var fandme spændende. Jeg havde faktisk regnet med, at det var mere i detaljer. Det kan godt være, at jeg bare gør det mere kompliceret, end det egentlig er at polere. Fordi jeg vil sige, at jeg har sådan rimelig godt styr på det. Men alligevel, så kan man altid lære noget. Men jeg synes egentlig, jeg havde rimelig godt styr på det. Det var ikke sådan noget, der virkelig overraskede mig. Så det var faktisk fedt nok. Altså jeg føler selv, jeg føler det godt, fordi jeg føler, jeg har styr på det. Det er jo ved Oksholm. Og det er en af de dygtigste i Danmark. Det er ham, der er My Garage og laver stort set alle deres biler. I hvert fald vasker og støvsuger dem, alle dem, der kommer ind. Så han er en af de dygtigste. Og så Rubies, det er det førende mærke inden for polering. Og det var dem, der ligesom... Det var en træner derfra, der var at holde et oplæg. Optur! Og jeg har fået et certifikat med, der skal op og hænge hjemme på væggen. Så folk ligesom kan se, at jeg ligesom også har taget nogle kurser og noget, så jeg ikke bare er perlegrus bilplejer. Jeg fik det her kursusbevis, hedder det vel. Jeg fik jo også den her. Den er helt ny vist. Den fik vi med i kurset der, det var fedt. Den er god at have i lommen jo. Der er meget sådan proflig hive op og så lige sige, hey, skal jeg lige fikse din lak eller hvad? Skal jeg lige fikse den eller hvad? Det siger du var vaskeridser. Skal jeg lige polere den eller hvad? Nu er klokken 6:30. Og jeg tager i fitten. Ja, nu går det lige så godt med at komme afsted i fitten der. Så er det bare med at holde den. Jeg har også energi faktisk. Jeg fik lige en monster. Så det er bare lige op og lige rive et eller andet, og så ja. I dag har jeg sådan en rigtig fin sprinter inde.
Så har jeg lige været købe noget maling. En lidt blå farve. Sådan en mat blå. Men det er fordi egentlig, så skulle der mat sort herinde. Så det blev lidt kedeligt. Så den får bare lige en lille blå nuance. Det skal sgu nok blive godt. Jeg begynder at vaske ned og fjerne alting, så det kan være klar til noget maling. Ny dag. Fuck. Kæft, jeg er træt. Jeg kørte bare på herop til klokken 8, halv 8. Og så op og træne, og så har jeg smadret bare mine ben. Så jeg er helt færdig nu. Det ligner bare lige lort, alt det herude. Det er bare siden i bygningen jo. Altså der er jo facaden her. Så har jeg det. Jeg har den port her. Der er støv på linsen. Så filmer du nogle længst, helvede. Du skal ikke filme hele processen, jeg taget. Jo, det var 5 år. Så kan I se her. Passer det bare. Det spiller bare det hele. Jeg holder den ringe, den her, mand. Jeg er ligesom igennem her. Kom nu ned, mand. Her kan vi så se, når Peter har lavet noget, og når Thijs og Torben har lavet noget. Kan man selv vurdere, hvad der ser bedst ud. Velkommen til en ny uge i den her mandag. Weekenden der har vi egentlig bare sat den der væg op og sparet lidt. Fandme fint. Og jeg har allerede fyldt det med 3. SD-kort det her på den uge her. Eller halvanden uge snart. Så der er fandme meget video, men det er timelapse det hele jo. Fordi det er fandme svært at lave noget andet. Så skulle man sætte GoPro på og rundt og snakke og sådan noget. Det skal jeg lige vende mig lidt til. Det skulle så blive godt i dag. Jeg får lige kørt noget mad hernede, og så er det bare i gang. Jeg har lige tabt mig lidt siden sidst. Og problemet er bare lige nu, at det ligner lort.